kan skide ned af en, og jeg tager bare mit forbehold. Og nu klæder det over det hele. Se Dyrenes Helte i morgen kl. 20 her på TV2. Telia præsenterer mobilforsikring. Vi ved, hvad din mobil betyder for dig, og det gør ondt, hvis den går i stykker. Derfor får du 2 års mobilforsikring på din nye mobil kvitterfrit, når du køber den med Telia mobilaftale, uanset hvilken mobil du vælger. Be tempted. Try the new Temptsiders. Hvis bilen selv kunne vælge, så ville den forkæle sig selv med biltilbehør og udstyr fra Bilextra. Vi har godt nok skiftet navn, men vores butikker og personaler er stadig de samme. Vi har bare sørget for, at der nu er lidt ekstra at byde på. Bilextra. Hvis bilen selv kunne vælge. Hos Full Rate pakker vi ikke tingene ind. Vi vil have udsolgt og sælger 4 megabit med trådløs router til kun 179. Køb nu og spar 400. Full Rate. High speed. Low cost. Hun vil ikke rigtig hjem med den. Det skal hun sgu ikke bestemme til, når bare fat. Ja, sæt dig ind, du. Er det egentlig ikke lidt forkert, det vi har gang i? Hold kæft, det er jeg glad for, du siger. Så jeg kan ikke sove om natten? Jeg er konstant tyndskid. Måske skulle vi gå til bekendelse. Giv du en hånd med ringen? Ekstrabladet. Skandalerne afslører jo ikke sig selv. Den perfekte afslutning på en perfekt dag. Ny Cardador Magical Sunset. Den perfekte afslutning. Hey, bud. Den nye Xperia Play fra Sony Ericsson. Verdens eneste PlayStation-certificerede smartphone med integreret controller. Den kommer med præinstalleret spil og på den nyeste Android-platform. Køb den nu hos TDC. Tyggegummi fra Mentos. Uimodståeligt frisk. Alle taler om hastighed. Wow gør noget ved det. Wow 2 giver dig 40 megabit internet, der er så hurtigt, at hele familien kan streame, game og op- og downloade på samme tid. Få fiber, bredbånd, 40 megabit og telefonabonnement til kun 199 per måned de første 6 måneder. Se om du kan få Danmarks måske bedste tilbud på bredbånd på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. En mand blev mordet. Ett sommarhus rinner ner till grunden. Är där en sammanhang? Läs med nya bok. Riktig god förnöjelse. Den mörke ängel. Sommarens varmaste krimi. Mari Jungstedts bästa till dato. Alle Bilkas elektroniktilbud er med garanti altid billigere end konkurrenternes, også på nettet. For eksempel Microsoft Office 2010 produktnøglekort til garantipris 479. Spar 420 kroner. Køb det i Bilka eller på bilka.dk. Hold da op. En udsigt. Det, jeg synes, der er et problem herinde, det er at finde en lejlighed med sådan en salgterrasse. Luksusmaler og problemknuser Jan Fogh slår til igen. Den er løst her. Bailey kan få op til 200 epileptiske anfald om dagen, så mor passer godt på ham. The helmet keeps him safe really for when he has his drop seizures, because he can just go straight to the floor. Because he can break his head. Og dagens mand skal også passe på, når han træder ind i løvens hule. Ja, hvis han havde en stor, så vil jeg sige om du er stor eller lille, gammel eller ung, så er du velkommen her hos os på TV2 i aften. Det er